til det. Det er derfor danske fans selvfølgelig er højdepunktet. Niklas Larsen mod Marco Gro. Ja, her har vi ham. Mikkelder-fighteren fra Albertslund. Niklas The Destroyer Larsen. My name is Niklas. I'm from Denmark. Stronger reception and sharper picture. Revolve around. His name is Marco. I think he's a little bit smaller than me, but he's a strong guy. Danger! Danger! Get on the floor! The nigga right here! How are you going to win tonight? KO. A left hook. Round 2. Just one look. Han er kendt for sine hårde slag. Marco Gro har boksebaggrund. I'll look at my opponent and do my best. Gucke erst und dann arbeite ich. Maybe I can use my long arms and legs, with some kicks and. I go and fight. I prefer Muay Thai, but K1 is also okay. Det er to unge, entusiastiske fighter, vi skal se i aktion. Det er 21 år. Her har vi Marco Gro fra Temple Fight School, hvor han træner med stærke fighter som Mohammed Kyr, til fik 27 år Omar Amrani, som også træner ham. Han er base i boxing og kickboxing, og har kæmpet en del MMA-kampe. 11 victories coming by way of knockout. Fighting now, Temple Fight School champion Germany, Marco Gro. Han er lavere og mere kompakt, men her har vi altså danskeren. Som sagt fra Mikkelder i Albertslund. Only one defeat, one draw. 16 with victory by way of knockout. Fighting out of Denmark, the Destroyer Niklas Larsen. Og vi ser, han har Steffen Weisse med i ringhjørnet. Træner også i dag, det er Brian Tellerik selvfølgelig. Har boet i Albertslund hele sit liv. Larsen bor nu sammen med sin kæreste og sin søn. Han der snakkede med Larsen tidligere dag, så var han faktisk ude for at lette sønnens 1-års fødselsdag på lørdag. Og det kan vi selvfølgelig lige ønske Larsen Junior tillykke med herfra i Eurosport. Spændende matchup. Han har sin helt anden unikke stil. Larsen, han er meget uforudsigelig, varierende som i. Nå, kom det lige om lidt. Så arbejder han fabelagt med både inside og outside low kicks på det forreste ben. I rappe kombinationer. Og det er Marco Gro, der kommer fremad. Strategien er klar. Han skal frem ind på mellemdistancen og op med sine slag. Mens Larsen gør ganske glimrende her fra start af. Åbner op med sin spark. Får låst tyskeren op tæt på. Og så skal han ellers få gang i sine spark og sine knæteknikker. Og læg lige mærke til de spark, han fører af. Meget bevægelig. Bevæger sig ind og ud. Og så gode kontraknæ, så lige før på vej væk fra tårne. Sidder godt i maven på Gro. Det er et meget højt tempo, han lægger for dagen. Niklas Larsen lægger igen mærke til dette. Den dobbelte sparkteknik, han fører af. Og hopper ind med sin spark for maksimal leverage bag sparkene. Og det er ham, der har taget styringen i starten af denne kamp. Ingen tvivl om det. Meget imponerende. Har kun taget den kamp på nogle, eller på et par ugers varsel. Og kører fuldstændig
fuldstændig over Marco Kro i midten af første omgang. Han er gået helt i stå, den tyske klassekæmper. Den fælder omgør, og Larsen er igen tilladt. Der er jo en af de ting, som irriterer lidt ved at kæmpe under K1 af regelsættet. Ved at kæmpe ren Muay Thai. Man kan udnytte sin stærke clinch. Knæene. Han er jo høj. Larsen med 183 cm nede i 70 kg. Man må altså ikke holde og give knæ under dette regelsæt. Fint kontra højre. Og opad med flyvende knæ. Kicksætter dog. Det er utrolig underholdende at se på. Mikenta fighter Niklas Larsen i de gule shorts. Daglig læser han det pædagog på seminaret på Frederiksberg. Han arbejder i en åben klub for unge i Albertslund. Og han blandt også træner Muay Thai med dem. Han er en meget seriøs, ambitiøs ung mand. Så regnes som lidt et vidunderbarn i dansk i Muay Thai. På den måde er han uden nogen form for en kampsportsbaggrund. På kun 4 år har trænet sig op til at kunne kæmpe på dette niveau. Starter altså inde i Kenta som helt grøn. 17 knægt tilbage i 2007, og så har det gået meget stærkt siden da, og kører fuldstændig over Kro. Det er slået ud af balance i slutningen af omgangen, men det er en klokkeklar første omgang til Niklas Larsen. I Muay Thai er han stadig en B-klasse fighter. Coach Brian Tallak mener ikke, at han er klar til A-klasse kamper med albuer endnu. Men under K1 regelsættet er han klar til hvem som helst, siger han. Niklas Larsen. Og han har allerede leveret flotte resultater. Udover blevet dansk mester sidste år og i år. Så har han vundet i Skats European Cup samt 2 8-mandsturneringer i Body Attack Cup regi. I den første turnering, som blev afholdt sidste år, var han kun en C-klassekæmper. I finalen der gav det han overraskende Elias fra vores gym. Og det kvalificerede ham så til den store Grand Prix-finale i år, hvor de genvandt finalen foran de 7 andre vindere fra andre turneringer. Meget imponerende resultater for den unge fighter fra Mikenta altså. Glimrende knæ kontra Gros kikser. Og han er hele tiden aktiv. Larsen står ikke stille. Han kan godt lide at være forudsigelig. Det er en stil, der er noget, han er meget bevidst om. Udover at han så det står sådan alle sine træningspartner med Kenta ud over Rassan Murda, Mikkel Guldbøkke, Steffen Weiss, et andre rutinerede kæmper derude. Og så ender også op til et par af de store MMA-stjerner, John Jones og Anderson Silva specielt, fordi de netop kæmper uforudsigeligt. De er lidt akavet og kommer ind med anderledes teknikker, noget som man sætter stor pris på. Det er en i dansker. Jeg fik lige glemt af hvad Kro kan. Kommer ind tæt på, sværer gennem højre hånden. Hvor fat i. Larsen med her er det danskeren, der klipper tyskeren, og han er i problemer. Igen vælger kampen ikke at tale. Mærkelig handling for ham igen, synes jeg. Klar knockdown til Niklas Larsen. Kontra fint med højre hånden. Og nu skal vi passe på, Larsen bliver lidt forude i. Kommer det ind, hvor tyskeren er stærkest. Og bliver fanget af nogle kontraslag fra Marco Kro. Tyskeren besejrede Danse Bekiri i juni. Og altså ingen hvem som helst sammen heller. Og igen løber han. Kro ud af balance gør Larsen. Klart tale fra Steffen Weiss i ringhjørnet. Han vil altså ikke se Larsens hænder nede. Superman punch, han brillerer, gør han. Niklas Larsen. Det er spektakulært, det er underholdende, og det er meget imponerende for den unge thai-bokser. Han søger hele tiden det uforventede, det uforudsigelige, og blander teknikkerne glimrende. Han varierer forsøger på et kick til rolling
Thunder kick igen. Så det lige før der. Shamsi Bekiri var i aktion 2 gange. Lang højre hånd fra Larsen. Igen har han Gro i problemer. Knæet fører han også godt op med. Nej, ikke videre gør Gro. Han virker frustreret.